Nysgerrighed kan være et rigtig godt redskab, når man skal arbejde med sin tvivl. Man kan undersøge verden, men man skal også huske at undersøge sine egne forestillinger. Når du står for et tvivl, når du står for et dilemma, når du står for det her studievalg, så kan du bruge nysgerrighed. Vær nysgerrig og vær kritisk over for den viden, du har, og hvor du har den fra. Har du nok information? Er din kilde troværdig? Har du kun en enkelt kilde? Er der noget fake news indover? Eller hvor ved du tingene fra? Har du for eksempel en fordom om, at jura er et mega hårdt studie? Jamen, hvor kommer den her forestilling fra? Prøv at bruge nysgerrigheden til at også være nysgerrig omkring din egen fordom. Du skal også være nysgerrig og kritisk over for din drømme. Hvor kommer de fra? Kunne det se anderledes ud? Hvem bliver du inspireret af? Hvad bliver du inspireret af? Har du også undersøgt det, du ikke vil? Jamen, hvad motiverer dig, og hvordan ser andre på det? Brug din nysgerrighed til alt, hvad du møder på din vej. Jeg tænker, du hele tiden skal tænke, hvad kan jeg lære af den her situation? Og det er sådan set uanset, om du er til en familie med dig og snakker med din onkel, til dit job i Fakta, eller du snakker med en fremmed i bussen. Og husk også på, at du kan skifte mening. Det er godt at være målrettet, og det er godt at gå efter noget, men efterhånden, som du ligesom bruger din nysgerrighed og lærer noget nyt, så kan man altså også godt skifte retning. Og din nysgerrighed kan føre dig nogle nye steder hen. Jeg har en øvelse, som jeg gerne vil have, at du skal prøve. Det lyder måske lidt mærkeligt, men jeg håber, du har lyst til at være nysgerrig. Du skal finde nogle billeder frem. Det kan fx være nogen, du har taget, og der ligger på din telefon. Prøv at scrolle dem igennem. Hvad siger de her billeder egentlig om dig, og hvordan kan du egentlig bruge den her viden i dit studievalg?